Men Cecilie, hun prøver så at lige fortælle lidt om vores familie. Cecilie, hun starter med at sætte vores foderskab og bygning, som er blandet her i vores familie. Der er lidt på det hele, som solen har lige foran. Og så er det lidt, som er over i husen, så starter vi med at begynde først, og så tager vi alt ind til det. Og det er derfor, der er nok rigtig mange måder, og det er rart at få lidt at spise også. Når dem, der har spist herhen foran, de har taget det lige, vi har, så er det Cecilie, der er efter rundt og kigger på alle ørerne og kigger indenfor, og kigger op på selv, så vi også får det selv på, at alle familier, eller hvad så er det. Der er en målerfilm! Det er en målerfilm! Så kan de få noget til her. Vi får ikke være noget af, og det er sådan, som sagt, det er noget friske på sig. Og herhen, når vi føder i det, kan far og tæt til alle de fisk, som ikke er lykkes der. Så vi får sådan små tro indenfor, som vi lægger dem i, så det skulle der nogen, der være, og det er sådan her i løbet af efter aftenen, og så er det sådan, at vi har her også en god skære i håndboldbanen, og det kommer fra Sydamerika, hvor de lever langs forholdsvis langs fiskfisk. Der findes 17 arter på biler, og det har faktisk haft en afbillede af nogle af de side af Nordhavn og Toiletten. Lige nu er det kun deres navneskole, der er dernede, og trafikkurerne, de var ved at være i så dårligt stand, at de trængte simpelthen til en renovering. Så derfor er de blevet ned, og så håber de, at de skal op igen, og på et tidspunkt alle sammen er færdige med at blive malet op. Pingvinen er en fugl, selvom de jo ikke umiddelbart kan flyve, så siger de, at de kan flyve lidt i ildeland. Netop at de kan flyve under vand, og så springe lidt op over vandet, når de får meget fart på. Og de kan faktisk komme op på en fart på omkring 35 km i timen, når det går aldersvejende. Den måde, de ser ud på med at være mørke på ryggen og lyse på bugen, det er en rigtig, rigtig god kamuflage. Så når vi står heroppe og kigger ned i mørke vand, så kigger vi ned på den mørke ryg. Og omvendt var vi ned i vandet, og så kigger op, og så vi kigger op mod lyset og den lyse bug. Så de er faktisk rigtig godt kamufleret. Der kommer også lige nogen, der spørger efter, hvem er hanner og hvem er hunder, og vi kan simpelthen ikke se forskel på det. Derfor er vi begyndt på noget mærkning af pingvinerne. I kan se nogle af dem, de har sådan et lille armbånd på, deres luppe og forskellige farver perler derpå. Og det er simpelthen for at se, sådan at vi skulle bare sådan kan se, om det er en handel eller noget, og også sådan lidt om alderen på dem. Vi kan selvfølgelig ikke lave 100% alder, men så nogenlunde, så har de selvfølgelig alle sammen en chip i nakken. Men er det sådan, at vi kan se, at der er en, der bliver syg, eller vi ved, at vi skal have noget til en anden lød kære, så er det lidt nemmere at kende dem på den her måde, når vi har lidt arbejde, så får vi til at fange dem alle sammen og have alle sammen kæmpe chip, for at se, hvem der er fat i. Når det er sådan, at vores unger de er små, så vi skal have den her chip i nakken på,